Jeg startede min egen iværksætterrejse for rigtig mange år tilbage. Jeg fik mit første CVR-nummer den 4. januar 2015, stiftet i min fars navn, fordi jeg på daværende tidspunkt ikke var gammel nok. Undervejs på min egen iværksætterrejse har jeg til tider ikke helt passet på mig selv og arbejdet rigtig hårdt. Og tilbage i 2016 var jeg blandt andet indlagt på Esbjerg Hospital med stress. I dag er jeg 23 år gammel og arbejder stadigvæk med online markedsføring. Vi er et team af 5 fuldtid, har hjulpet mere end 2.600 personer til at starte deres første virksomhed og har redskaberne til at få succes med den. Men jeg vil gerne meget mere end det. Jeg vil gerne revolutionere hele det danske uddannelsessystem. Jeg vil gerne tilbyde et alternativ til den gamle skole, til det traditionelle og det trivielle, som hedder mandag til fredag fra 8 til 16. Jeg vil gerne give folk muligheden for at få mere frihed i deres liv. Jeg vil gerne præsentere dig for noget, som jeg ikke føler, at jeg rent faktisk burde gøre. Jeg vil gerne præsentere dig for noget, som kræver en dyb koncentration over en rigtig lang tidsperiode. Tilbage i marts 2020, der lancerede jeg online mentorforløb 1.0. Et forløb, som var rigtig godt. Det var rigtig godt, indtil at jeg selv kunne begynde at se huller i det, og begynde bag kulissen og arbejde med online mentorforløb 2.0, som jeg efterfølgende lancerede den 1. marts 2021, som elever var rigtig glade for, og som har skabt langt flere succeshistorier. Nu vil jeg gerne sætte standarden. Jeg vil gerne sætte barn endnu højere. Langt højere, end hvad jeg tidligere satte den. Hvorfor jeg valgte at dedikere de næste 6 måneder af mit liv 100% til at producere online mentorforløb 3.0.